Hej, jeg hedder Louise Fredericia, og jeg skal spille skakolympiade på kvindelandsholdet om et par dage. Og jeg glæder mig. Jeg har spillet skak hele mit liv, og jeg synes skak er det smukkeste spil der findes i verden. Som skakspiller så kan jeg godt lide at angribe, og jeg kan godt lide at ofre, og jeg kan godt lide at dynamiske stillinger, og jeg kan godt lide at prøve at være kreativ. Og ligesom alle andre skakspillere, så øh, drømmer jeg jo også om at spille det perfekte parti. Og der er jo ikke så meget, der er perfekt her i livet, øh, heller ikke mine partier. Men øh, hvis det skal være mindre perfekt, så kunne man sige, har jeg nogensinde spillet det udødelige parti? Øh, ja, mit eget udødelige parti, eller mit eget udødelige træk, det har jeg faktisk spillet. Og det vil jeg gerne vise jer det spillede jeg i 2010 i Tostrup Skakforeningen i en af deres gode weekendturneringer, turneringer. Øh, som jeg har spillet mange af. Jeg spillede mod en svensker, der hedder Patrick Lundberg. Og øh, vi kom frem til den stilling, som er her på brættet. Og det er hvid, der er i trækket. Og hvis nu, at du som sidder og kigger her, Tænker på stillingen, så vil jeg selvfølgelig bede dig om at tænke på, hvad du kunne spille her. Man kan sige, at øh, hvid står rigtig godt, og det kan man se blandt andet på grund af den springer, som er her på F5. Den står rigtig godt. Og øh, man har en D-linje, og, og kongen er svag. De hvide felter omkring kongen er rigtig svag. Så kan man udnytte det på en eller anden måde. Ja, yeah. det gjorde jeg, og efter lang tid, så, øh, så spillede jeg et træk, som, som jeg faktisk aldrig siden har spillet før. Jeg lavede nemlig et dronningeoffer. Og det er ikke sådan, at jeg slog her på E8. Øh, I stedet, jeg ved ikke om du har spottet det, eller om du har tænkt det, så stillede jeg min dronning her til E7. Og, og da jeg spillede det, så var min modstander bare sådan, han kiggede først på mig, sådan, og så kiggede han ned på brættet, og man kunne godt se, han lige til at starte med tænkte, at der, var, der måtte være gået et eller andet fuldstændig galt. Øh, fordi at man kan jo bare tage dronningen med tårnet, sådan her. Men hvis man gør det, så tager jeg tårnet tilbage med min springer, så ser jeg skak til kongen, samtidig så truer jeg at dronningen og tager dronningen bagefter. Det hedder jo en gaffel, og så, så har jeg vundet et tårn, og så har man jo vundet på tid. Så faktisk kan han ikke tage dronningen med tårnet, men, men han kan jo true dronningen og spille tårn F7 her, og så er min dronning faktisk fanget. Så her der vil de fleste jo nok opgive den her variant og tænke, det, her er der ikke mere at gøre. Dronning E7, det dur ikke på grund af tårn F7. Og det er her, hvor jeg synes, at mit parti her, det begynder at blive lidt udødeligt, fordi nu finder jeg faktisk det andet dronningeoffer i partiet. Jeg vil sådan lige give dig lidt tid til, til at sidde og tænke over, hvad det måtte kan være. Men at finde det, først at finde dronning E7, og så finde det dron næste dronningeoffer, det er jeg faktisk rigtig stolt af. Så øh, hvis du gerne selv vil finde det, så sæt denne her video på pause, fordi jeg viser det nu. Jeg spillede nemlig dronning slår F6. Jeg tager springeren, som dækker feltet, d5. Øh, og det er bare en ren officer, så sort bliver jo nødt til at slå tilbage. Hvis sort slår tilbage med øh, med dronningen her, så, øh, så ryger... Øh, Nå no, nej, undskyld. Hvis sort slår tilbage med dronningen her, så ryger øh, løberen på, så, så tager man tilbage på F6, og så øh, så slår man på D5. Og det er det er det bare det, det er selvfølgelig ret tabt. Øh, man kan også slå her på G2 med løberen, og så kan man slå på G7 og slå videre her på f 1 og på I8, og så kommer man ud af det med en officer mere. Altså det har man jo ikke lyst til. Det vinder også for forvidt så kan man slå tilbage med tårnet på f6. Hvis man slår tilbage med tårnet på f6, så slår man tilbage med løberen på d5, og så er der dobbeltskak til kongen og dronningen, kan man sige på den måde, at nu tror man kongen og dronningen. Og når så dronningen slår her, og man slår tilbage her, så har man igen vundet en officer. Hvis man slår tilbage med løberen på f6, så kommer denne her variant, der hedder løberslov D5, hvor man truer dronningen. Dronningen skal flytte. Det er næsten ligegyldigt, hvor dronningen går hen, fordi at øh, de andre varianter dør heller ikke. og øh, også fordi, så hvis ikke dronningen bliver på 6. række, så ryger løberen på F6. Så det bedste, det er dronning B6, så kommer det simple træk. Løber slår f7, konge slår f7, tårn slår d6, og så vinder man her på grund af sin materielle overlegenhed. Fordi dronningen her er truet, og løberen her er truet. Så ja, så det var sådan set mit udødelige parti som jeg er, øh, som jeg er rigtig stolt af. Og øh, jeg føler lidt, det er sådan noget, man får lov til at lave once in a lifetime. Men jeg har selvfølgelig også spillet andre sjove, spændende partier, og jeg har rigtig mange liggende, og... Men jeg synes ligesom nu, når temaet her, det var ofringer, så tænkte jeg, så vil jeg lige vise nogle andre af mine ofringer. Og det er selvfølgelig mine vellykkede ofringer, fordi det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg godt kan lide at ofre. Og nogle gange så er min ofre jo heller ikke lige vellykket. Men det er ikke dem, vi får her. Så, øh, så nu øh, viser jeg så. Den næste, næste stilling. Øh, ho. Og øh, den næste stilling. Det er mod øh, en, der hedder Chandra Siri, og det er fra en olympiade. Og det er fra OL i Istanbul i 2012. Øh, og øh, grunden til, at jeg synes, at det her det er lidt sjovt, det er, fordi jeg synes, det er sådan et dejligt angrebsparti, hvor at, øh, sort er presset helt bagud, og hvor at øh, og hvid får gennemført et angreb. Det er jo det, man altid drømmer om, når man er angrebsspiller, det er, at man får gennemført sin angreb. Så i den her stilling der spiller sort springer slår e5 for at måske true på d3 og for at sætte sin springer på det gode felt e5. Og så slår jeg her på f6 med min løber. Sort slår igen og så ind på det dejlige felt d5, som jeg nu har fjernet dækningen af ved at slå på f6. Og øh, Sort går selvfølgelig helt tilbage til H8, fordi på G7 kommer F6 alligevel, men jeg spiller alligevel F6 for at lukke løberne inden. Så nu står kongen fuldstændig fanget her og kan ikke gå nogen steder. Så hun prøver at befri sig lidt øh, med H5, så kongen ikke bliver mast af officererne, der her er på vej. Der er for eksempel øh, mange forskellige ting. I H-linjen og eventuelt også på længere sigt på H6. Øhm, der troede også noget så simpelt som springer I7 her. Jeg kan lige vise det. Der troede også springer I7 skak. Men øh, H5. Videre med angrebet. Der findes jo ikke noget bedre end at, at sætte sin officer hen i, i modstanderens kongestilling. I kongestilling. Så nu tror jeg, der springer i 7 skak med officersgevinst. Så sort går til H7. Og så er det, at det er tid til et lille offer, fordi at, øh, nu tror jeg, sort jo med at slå springeren her på F5. Åh, oh. ah, dronning så G6, det, det, spillede jeg dog ikke. Nu kommer jeg til at vise det. Jeg spillede dronning G5. Det tror mat her på, eller det tror Skak på H6. Det tror jeg. Hvis nu hun bare slår her, for eksempel på d3, så spiller jeg dronning h6 skak, kong g8, springer i7 skak, slår i7, springer i7, og så er det mat, eller man skal ofre sin dronning her, og det taber selvfølgelig. Så, øh, så, efter, så efter dronning g5 her, der bliver hun nødt til at slå på f5, og efter jeg spiller skak, hun flytter kongen. Skak. Springeren skal ind og forsvare. Springeren er bundet efter slag på F5. Men øh, måske er der en ressource med tårn E5. Men nej. Skak, det var temaet, vi havde før med matterne på grund af springe i 7 så der er ikke andet for hende at gøre, end at ofre kvaliteten her, tårn slår i 7 så slår jeg igen med bunden. Nej, det gør jeg ikke. Undskyld. Torn slår i7. Øh, nej, jeg slår åbenbart her. Jeg vil åbne endnu mere ind til kongen. Og øh, fordi det troede mat. Og så skak. Så slår jeg tårnet. Dronning slår. Binding. Dækning. tårn H 6 og her er der så mat i alle varianter. Og øh, det er jo også noget ganske særligt, når man får lov til at ikke bare ofre og øh, vinde materiale, men når man også sætter at modstanderne også opgiver, fordi der er uddækket mat, så er det, føler man, at man har spillet et helt stykke parti. Et andet helt parti, sådan en relativt helt stykke parti, jeg vil vise, det er fra, også fra OL, det er fra OL i 2016, hvor jeg klarede mig rigtig godt. Jeg blev topscorer. Øhm, og hvad hedder det? Og øh, det var jeg selvfølgelig rigtig stolt af. Jeg håber også selvfølgelig på at gøre en god figur denne her gang øhm, til det her OL. Så må vi jo se, hvordan det går. Jeg håber faktisk, at vi alle sammen på holdet bliver topscorer. Det er det, vi går der ned med, at vi bare alle sammen selvfølgelig skal gøre det så godt som muligt. Og vi gør vores bedste. Der er altid flere nerver på, når man spiller på et hold, og man spiller på et landshold. Og det kan jo desværre også godt spille ind, øh, ligesom at dem, man spiller mod, de er meget, øh, også meget opsat på at gøre det godt. Så det er nogle virkelig hårde kampe man kommer ud i øh, så, så det er spændende det, det er hårdt og øh, når det så lykkes så er det jo rigtig fedt og jeg håber selvfølgelig også at jeres skakspillere som følger med at de vil hæppe og i vil krydse fingre og sådan noget fordi at det er altid rart med opbakning denne her stilling det er mod en der hedder Kruk fra Irland Øh, og til OL der giver man nogle gange hinanden nogle små gaver Hun gav sådan en, hun er jo fra Irland Så hun gav mig sådan en magnet Hvor der stod øh, Life is too short not to drink beer <laughs> Og så var der et billede af et ølkrus Og så stod der Irland så, øh, så selvom hun var rigtig flink at komme med gaver Så øh, gengældte jeg ikke i hvert fald på skakbrættet hendes venlighed men nu hvor temaet det er offringer, så tænkte jeg på om dig som sidder og kigger med kunne finde på noget her. For mig var det ikke særlig svært, fordi jeg kan jo godt lide at rode budstandernes stilling op. Og øh, gøre kongen sårbar. Så jeg kan komme ned og sætte mat. Så, øh, så det her træk, det er, det giver næsten sig selv. Hvis man, øh, hvis man går efter en mat. Og jeg spiller derfor... Og fra min løber her på g4. Og to bønder. Hun slår selvfølgelig tilbage. Jeg slår tilbage på g4. Nu tror jeg mat på h2. Det vil sige, hvis hun bare laver et eller andet. Lad os sige, hun går derop med dronningen. Så er der jo mat hernede. Så, øh, så hun skal finde på noget. Og hun spiller derfor. Hun dækker diagonalen ind til dronningen med F4. Jeg slår en sang, så nu tror der mat på H2 igen. Den eneste måde at dække den mat på, det er ved at dække den med springeren her, fordi springeren dækker på H2. Så kommer tårn slår F3. Her opgav hun, men jeg synes lige, at vi skal afslutte med en mat. Hvis tårn slår F3, så er der dronning slår H2, og hvis løber slår f3, så er der også slår h2 mat. Det er bare det bedste, når man afslutter med den her mat. Så, øh, så, det vil jeg gøre alt, hvad jeg kan for og, øh, at gøre os nede til OL i Chennai om tre dage. Hej fra mig.